I 5-årsalderen skal børnene lære at forhandle og finde deres plads i hierarkiet. Hvordan finder Mille og Olivia ud af at bygge et fællesskab og samtidig få deres egen vilje? Kan de selv finde ud af det? Vi skal lave en flyver. Forstå? Olivia, det var faktisk ikke sådan, vi antagede en gang. Han vil hænge. Mille, nej! Så er det ikke en flyver. Sådan gør jeg. Du bliver sådan. Du bliver sådan, om det ikke er en flyver. Og Mille, sådan laver man faktisk ikke flyver med en så mange flyver. Sådan her, mens jeg er det mest. Jeg lige vise dig. Men du må ikke vælte alle de der kasser. Jo, jeg løber min egen flyver. Men så hjælp mig dog! Men det skal ikke være så hurtigt. Jeg kan ikke lide, når du gør alle de ting. Og du, jeg vil heller ikke være her. Stemmer over min vej. Ja, og jeg vil hellere bygge min egen flyver. Kan du ikke hjælpe mig lidt? Jeg har det lige faktisk godt. Lille! Man kan godt hjælpe, når man har sat en kasse, så hjælper man en anden. Og så hjælper de dem, som man hjælper. Skal man hjælpe alle sammen, dem, som de har brug for hjælp? Hjælp mig! Når det virker håbløst at finde ud af tingene på egen hånd, er det vigtigt at have en lydhør voksen i baghånden. Jeg vil ikke prøve at spørge Mille, om du ikke må bruge den. Mille, må hun gerne tage og bruge kassen? Nej, den vil jeg have. Men Mille, den her. Må jeg ikke lige spørge om noget? Er de her to ikke ens? Nej, fordi den ene er lidt mørkere end den anden, og den her er lidt mørkere end den der. Jeg vil gerne have den, fordi den vil jeg have. Må jeg prøve noget med jer? Prøv at lukke øjnene. Og så må I kigge. Hvilken en er kassen? Er det, tror I, det er den? Ja. Er I sikker? Mm-hmm. Jeg tror, den. Du tror, den? Jeg tror, den. Jamen, hvis I begge to. Hvis du tror, det er den, så får du den. Og hvis du tror, det er den, så får du den. Jeg tror, det er den her. Og du tror, det er den. Se, så har vi løst problemet. Så har I en kasse hver. Olivia, skal vi ikke prøve? Olivia.